Det er torsdag den 21. september, klokken er 13.30, og vi er klar med en direkte udsendelse, hvor temaet er i går, i dag, i overmorgen. Det handler om denne indvandrerrapport, der er den tredje i rækken. Og min gæst i studiet er forfatteren til rapporten, Mayard Eivind Vesselbo fra Socrates Consult. Velkommen til dig. Tak. Hvad er det for en rapport, der ligger her? Ja, det er, når du siger, det er den tredje rækken, så den første rapport blev lavet i 1990, og den tog udgangspunkt i en gruppe af 145 tyrkiske mænd, som kom til Ishøj i perioden fra 70 til 89. Og så gjorde jeg det, at indsamlede materiale og beskrev, hvordan situationen så for de 140 mænd og deres familier har udviklet sig. Og den første rapport, det var så 90, fra 70 til 90, fra 1990. Og derefter lavede jeg en ajourføring i 1996, og nu er det så tredje i rækken, og den viser altså, den viser familiesammenføringsmønstret, den viser, hvordan første generation, anden generation, og tredje generation, og fjerde generation nu også, af den gruppe mennesker, som er undersøgt her, hvordan det har udviklet sig. Jeg har forstået, at det er en af de eneste rapporter, der er lavet, hvor man har ligesom kunne starte helt fra basis og følge en ganske bestemt etnisk gruppe. Det er en helt unik rapport. Det er helt enestående, at man har kunne starte helt fra bunden, som du siger, og sige, at vi har en befolkning her, og den følger vi. De andre befolkningsmæssige fremskrivninger eller analyser af indvandrere og flygtninge, hvis man tager dem med, de baserer sig på nogle andre præmisser og nogle andre variable. Her der kan vi gå ind og sige, at vi har første generation, vi har anden generation, vi har tredje generation, vi har fjerde generation. Og der kan vi få alle oplysninger, alle de ting, man gerne vil vide om de generationer. Og det er interessant, fordi så kan man følge udviklingen og se, hvordan går det med integrationen. Mm. Det, der altid er spændende, når man følger sådan et forløb her, det er vel egentlig sige, hvad sker der af forandringer? Hvordan ser tendensen ud, når man laver sådan noget som det her? Og vi kommer til at tale mere om det lidt senere hen, men kunne du lige kort fortælle, hvor den tendensen den egentlig er, om den har fulgt sådan en pæn lige linje? Ja, altså det, som jo er blevet det centrale i den rapport her, det er egentlig en beskrivelse af familiesammenføringsmønstret. Og der viste sig, at den første rapport, jeg lavede, der var det en beskrivelse af det familiesammenføringsmønster, der var omkring første generation og anden generation. Altså første generation, det var dem, som kom herop i slutningen af 60'erne og starten af 70'erne. Og der var det jo meget naturligt, at de mænd, de 145 mænd, tog deres koner herop. Størstedelen af dem var gift, da de kom herop. Og senere igennem 70'erne og de starten af 80'erne, så kom børnene også herop. Og det samme skete så fra anden generation. De familiesammenførte også en ægtefælle, stort set alle sammen. Og de havde så eventuelt nogle børn, eller fik børn herop. Og det var sådan set meget forventet. Og det var 98%, som familiesammenførte. Det, der så er det spændende her, det er, nu er vi nået til tredje generation, som er blevet så gamle, at de nu er begyndt at blive gift. Og der er 62 ægteskaber i min rapport her. Og 60 ud af de 62 ægteskaber i tredje generation er sket igennem en familiesammenføring fra Tyrkiet. Og det, der er en interessant her, det er jo, at dem, som så de tyrker, der bor i Danmark, de er født og opvokset her, og alligevel familiesammenfører de så en ægtefælle fra Tyrkiet. Og det er jo det, som vil man sige, det er udviklingen, som mange vil sige, jamen, det er klart af første generation, også lidt klart af anden generation, men tredje generation, der bliver vi lidt overrasket måske. Ja, den pressemeddelelse, der fulgte ud sammen med rapporten, der er der nogle tal, som slår i hvert fald i danske øjne, og det er, at 145 tyrkiske mænd bliver til 2813 personer hen over de år. Mm. Men det er måske ikke så overraskende, som det tal er, at familiesammenføringerne er helt op på et tal på 98%. Men vi skal lige høre, fordi bestilleren af rapporten er Ishøj Kommune, og det lykkedes mig i går at fange borgmester Per Madsen. Per Madsen, Ishøj Kommune er lige barslet med en ny indvandrerrapport i går, i dag og i overmorgen. Det er den tredje i rækken. Hvorfor har I overhovedet sat gang i de rapporter her? Det skyldes jo, at vi i mange år før 1990 var klar over, at der var en udvikling i gang, som kunne have alvorlig indflydelse på
hvordan børnene i skolerne ville få det. Og vi var også ved at blive klar over, at vores tanker om, at en del af dem, der var af fremmedsproget herkomst, de nok ikke giftede sig så meget med herboende og fandt ægtefæller imellem de herboende, som vi havde troet. Og det betyder jo, at skolevæsenet og andre offentlige institutioner har et stort sprogligt problem, som ikke ser ud til umiddelbart at kunne løses, men som påkalder sig ekstraordinære udgifter og interesse og aktivitet fra kommunens skolevæsen og andre institutioners side år efter år. Og derfor har vi lavet disse forskellige rapporter, fået dem lavet af Vesselbo, og jeg må jo nok sige, vi havde håbet, at resultatet var et andet. Men desværre viser det sig, at en stor del af dem, der bliver gift af de forskellige familier, de henter deres ægtefælle i udlandet. Og der er et eksempel på, at tredje generations indvandrere hos tyrkerne, de har haft nogle par 60 ægteskaber, men der er altså kun to af dem, som er opstået imellem herboende. De 60 er hentet hertil. Ja, så fordi nu koncentrerer rapporten sig om den gruppe på de 145 tyrkiske mænd, som kom herop i 69 ja. Og 70. Og de er blevet til 2813 personer. Det overrasker måske ikke så meget som det, at 98% hindrer ægtefælden i hjemlandet. Er det tal, der er kommet rigtig bag på jer? Nej, det vil jeg ikke sige, at det tal er. For hvis man tager tilsvarende antal danskere, så vil man også komme ret højt op. Ikke så højt selvfølgelig, men det, man skal endelig huske på, at fremskrivningen af antallet af familiemedlemmer, det har et bestemt mønster. Og det, der er vores væsentligste interesse, det er at finde ud af, hvordan familiesammenføringen foregår, og hvad den indebærer. Vi skal jo huske på, at i mange tilfælde, så hænger det også sammen med, at det er forholdsvis nærbeslægtede, der bliver gift. Det har jo også nogle følger for de børn, der kommer ud af det. Og vi er jo bange for, at de nærbeslægtede, som en af lægerne, der er kommet hertil, har forklaret, at det kan give problemer, for eksempel med visse arvelige sygdomme og lignende. Hvad vil I stille op med tallene? Vi lader disse tal og disse erfaringer indgå i det fremtidige arbejde, og det bevirker jo, at det får indflydelse på vores budgetlægning for eksempel, det får indflydelse på hele planlægningen for vores skolesystem osv. Eivind Vesselbo, det er den tyrkiske gruppe, du har lavet de her undersøgelser på, og der har været, har jeg hørt rundt omkring, lidt tvivl om, hvorvidt man nu ligesom delte Tyrkiet op, om det også var omfattet det her, også kurderne, ja, eller hvad var det? Det er kurdere. Det er for en stor dels vedkommende. Men da min tilgang til det her er sådan befolkningsmæssigt, så bruger jeg de begreber, og det er tyrkiske statsborgere, og derfor bliver de benævnt som tyrkere her. Men, så det er hele Tyrkiet, det favner? Det er det. Også kurder. Mm. Har du nogen føling eller fornemmelse af, hvordan det står til med de øvrige etniske grupper? Ja, altså nu er det her jo en undersøgelse, som er bestilt af Ishøj Kommune for tyrker og kurder i Ishøj Kommune. Men man kunne lige så godt lave en undersøgelse over pakistanere, over folk fra det tidlige Jugoslavien, og der ville man finde stort set det samme mønster med hensyn til tage til hjemlandet og hente en ægtefælle. Og man kan også gå ud i flygtningegrupperne, somaliere, palæstinensere, som gør det samme. Det er bare helt enestående her, at vi nu i den her tyrkiske gruppe er nået op i 3/4 generation, som jeg nævnte tidligere. Og der bliver det jo så interessant at følge flygtningegrupperne, specielt som ikke har været her så mange år, og se, hvor længe bliver de ved med at familiesammenføre en ægtefælle. Men det er helt klart, at der er langt hen ad vejen det samme mønster for en lang række andre nationaliteter.
det her, du beskæftiger dig med, det er jo et område, som er fyldt med fordomme og mange følelser og hvad ved jeg. Når du nu laver sådan en rapport, du taler meget pænt dansk, du ser meget pænt dansk ud. Hvordan kan du næsten lave sådan en, og så kigge ind i den i en fremmed etnisk kultur? Jamen det kan jeg gøre, fordi at jeg tager udgangspunkt i nogle anerkendte faglige begreber som grundlag for den undersøgelse, jeg laver. Altså jeg tager udgangspunkt i det, man kalder demografiske variable, altså befolkningsmæssige variable, i ægteskaber, i familiesammenføring, i antallet af fødsler, fertilitet, som man kalder det. Og det er anerkendte begreber, som vi alle sammen bruger, os der arbejder med det her. Og det vil sige, at putter jeg så de mennesker, som er med i den her undersøgelse, ind i disse begreber, så er jeg i hvert fald på faglig sikker grund. Det man selvfølgelig kan sige, det er, at hvis jeg kom fra et andet land, så kunne det være, at jeg så havde nogle yderligere variable med i det her. Men da det her skal bruges som et planlægningsredskab i Danmark, som et grundlag for at leve i det danske samfund, så er det klart, at så må udgangspunktet også blive danske præmisser, man tager udgangspunkt i. Men jeg vil sige, at de her er meget, meget nøgne, meget ægte, meget reelle, de her variable, så de kan sagtens bruges som et grundlag for et neutralt udgangspunkt for planlægning. Så vi kan berolige seerne med, at den rapport her, det er ikke Eivind Vesselsbos meninger og fortolkninger, men faktuelle tal, som du har arbejdet med. Jeg kan sige, jeg tror ikke, der er et eneste sted, hvor jeg har skrevet en bestemt mening eller en bestemt vurdering af de her tal. Jeg har nøgtern beskrevet den udvikling, der har været, og den udvikling, som man kunne forvente med tre modeller. Så der er ingen værdi bedømmelse i den her undersøgelse. Vi har talt med næstformanden i Indvandrerrådet, Bilal Ineksi. Ham mødte vi her i formiddag. Bilal Ineksi, du er næstformand i Integrationsrådet, ikke? Og du har haft lejlighed til at læse den nye indvandrerrapport nummer 3. Er der noget i tallene, som skal vi sige, springer dig i øjnene, eller som du synes, du stusser lidt over? Nej, altså, jeg synes, det er bare en almindelig udvikling, har været i Ishøj. Og det eneste, jeg tænker på, for eksempel 20 år siden, at mange indvandrere fra, især fra Tyrkiet, og valgt at bo i Ishøj, fordi at de trives bedst i Ishøj i forhold til nabokommunen i Vestegns kommune. Og det er derfor, at jeg har selv boet i Ishøj 21 år, og jeg kender udviklingen. Altså, over 50% indvandrere, vi har i Ishøj, flyttede jo fra nabokommunen til Ishøj, netop fordi det trives bedst i Ishøj i forhold til de andre kommuner. Når man tænker på, at familiesamfundet er tallene på familiesamfundet er så høj, og det er ikke noget med, at det er kun kultur, det er også noget med indvandrere, der det gik op for indvandrere, at det bliver her i Danmark i deres resten tid, og det skal leve her i Danmark, og det er derfor, at det har valgt at få børnene og familien herop. Og det er gået for dem, at det kan ikke lade sig gøre at vende tilbage. Noget af det, som jo det tal, som jo egentlig står meget tydeligt, og som jeg tror, de fleste danskere nok vil stusse over, det er, at ser vi hen over hele den udvikling, der har været indvandringsmæssigt siden 69 og op til i dag, så er det 98%, der har hentet deres ægtefælle i Tyrkiet. Er det et kulturelt spørgsmål, eller hvorfor finder de ikke en ægtefælle blandt andre tyrkere her i Danmark? Ja. Det kommer det også til. Altså, det er også en proces, vi skal vende os til det. Og det er, jeg ved godt, det er en lang proces, og det er den nye integrationsloven, der begrænser netop familiesamføring, og der kommer en del kriterier for, at man kan få sin familie herop. Og det er ikke alle, der kan opfylde disse kriterier. For eksempel, at der er aldersgrænser, og der er
passende bolig. Og det betyder så, at den tredje generation måske kan begynde at finde et ægtefælle herfra, i stedet for at hente fra hjemlandet. Og det er jeg ret sikker på, at det vil ske. Men processen er langsom, og det skal vi være tålmodige. Ja, for de indvandrere, der har boet her igennem mange år, må jo på en eller anden måde have vendet sig til en vestlig, skal vi sige, livsform og et andet velfærdssamfund. Og det kan jo godt måske give nogle problemer ved at trække en ægtefælle med op fra Tyrkiet. Jamen det giver det også. Altså det oplever vi også mange skilsmisse blandt anden generations indvandrere, som er blevet gift så tidligt. Og det har vi også tal på, altså, men jeg kender ikke præcis tallene, men det er, at skilsmisse blandt unge indvandrere er høj. Netop fordi, at det trives ikke særlig godt, netop fordi, at det har kulturelle forskelligheder, fordi at dem, der født og vokser op her i Danmark, og en født og vokser op i Tyrkiet, og det giver nogle kulturelle problemer, når det skal leve sammen. Hvad er den bedste måde, efter din mening, at skal vi sige, vende retningen på? Jamen, det er en udvikling, som skal gå sig selv. Altså, det er en langsomlig proces, og det er, jeg oplever også, at indvandrere internt begynder at snakke om, at for eksempel, det er bedst, at deres børn finder et ægtefælle herfra, netop fordi de har oplevet, mange familier har oplevet, at ægtefælden går i stykker, når de bliver giftet så tidligt, i tidlig alder. Men der er noget andet tal, som også kan undre lidt, og det er jo, at de 89 skilsmisser, som jeg har registreret i den periode, der er der i de skilsmissefamilier er der indgået ægteskab i forbindelse med 50 nye familiesammenføringer. Så der er noget, der tyder på, at man har ikke lært af det, men henter fortsat sin nye ægtefælle fra Tyrkiet. Ja, den udvikling fortsætter. Altså, det er, man kan godt fortolke på forskellige måder, om det har lært, eller om det har ikke lært. Men jeg er ret sikker på, at der mange familier er klar over konsekvenserne, er klar over, hvilke problemer det giver. Men når det ikke lever på deres egen krop, så er det svært at acceptere, hvilke konsekvenserne er der. Det skal først opleve på deres egen krop, før det kan forstå den, tror jeg. Eivind Vesselbo, hvis vi skal regne med det, som Bilal siger her, så er det jo en indvandring uden ende, næsten vi har fat i. Det er jo en stor opgave. Ja, så hvis tendensen, som den ser ud i tredje generation, den holder, så er det klart, at der er på nuværende tidspunkt over omkring 1250 børn og børn og unge i tredje generation. Og der vil komme flere til. Og hvis man forestiller sig, at alle dem, næsten 98% eller 95% af dem, vil gifte sig med en ægtefælle i Tyrkiet, så sker der jo det. Og det er jo ikke det, at man bliver gift med en person fra Tyrkiet. Men det er det, at personen bliver familiesammenført. Og den person fra tredje generation, som er født og opvokset her, som Bilal også siger, for en ægtefælle herop. Der, som jeg ser det, er det problem, at så starter hele integrationsprocessen forfra. Fordi den person, der kommer herop, kan ikke dansk, og de får børn, som i hjemmet taler et andet sprog, dansk, kurdisk, tyrkisk. Og det vil sige, at når de kommer i skole, som Per Madsen jo også nævnte, så kan der være problemer, hvis man ikke får grebet ind i tide. Og det er, når man siger, at det er en indvandring uden ende, som giver problemer. Ja, den giver problemer, fordi vi starter integrationsprocessen forfra hele tiden. Og hvis det fortsætter i fjerde generation, så sidder vi med nogle problemer, hvilket jo så også betyder, at man må bruge en masse penge på i Danmark at få det her til at fungere, og specielt i Ishøj i det her tilfælde. Mm. Bilal er jo inde på, at familiesammenføringen kan ikke blive ved, som den har gjort, og det må de se at få ændret på det her. Men man kan jo så også spørge, hvorfor er det så ikke sket noget før?
Ja, fordi hvis den skal ændres på nuværende tidspunkt, så mener jeg, at det fortsatvis ligger i, det holdningsmæssige. Altså, at man, når man nu får de her tal på bordet, og måske bliver meget bevidst om den proces, at så sige, jamen, er det virkelig den måde, vi vil organiseres på i vores familier? Sagen er, at man kan jo ikke lovmæssigt bestemme, hvem der skal gifte sig med hvem. Men man kunne måske med den lovgivning, som nu er lagt frem, de forslag, eller den nye udlændingelov, der er kommet, hvor man skal have en passende bolig, og hvor man skal være 25 år for at kunne familiesammenføre. Der kunne man sige, at der ligger måske nogle muligheder for, at folk får tænkt sig om en ekstra gang, om det nu er det, man godt vil. Men man kan altså også, hvis man gerne vil fortsætte det mønster, sige, at det kan give nogle problemer ved, at vi kommer et skridt tilbage, fordi hvis man først må komme herop, når man er 25 år, så kan det jo være, at man, hvis man fastholder mønstret, bliver gift i Tyrkiet, inden man er 25 år, så bliver den ene af ægtefællerne i Tyrkiet, og der kommer børn. Og det vil sige, at man egentlig får man vender tilbage til den tidligere situation fra første generation, at ægtefællen først kommer nogle år efter, de er gift med børn, der har boet i Tyrkiet. Og det vil sige, så har man jo skudt sig selv lidt i foden. Mm. Er integrationsprocessen så langsom og så besværlig, fordi vi egentlig har fat i urmennesket i os? Er vi danskere som indvandrerne her, i det øjeblik, vi flytter til udlandet? Her oplever vi det bare ikke, fordi her er vi værd i vores eget hus. Altså de undersøgelser, der ligger omkring danskere, det er jo sådan, at når danske familier flytter til fremmede steder, så er det rigtigt, at man i hjemland, eller i det land, man kommer til, familien derhjemme, sammen, når familien er sammen alene, taler dansk. Men det viser sig samtidig, at de børn, som er med og skal blive boende dernede, og ægtefællerne, hvis nu manden har fået arbejde, eller konen har fået arbejde, de lærer det lands sprog, hvor de kommer til. Og det er vel egentlig det, der er hele nøglen i det her. Det er, at man får lært det sprog i det land, man kommer til. Fordi så har man altså en større mulighed for at kunne indgå i det danske netværk, og ikke bare blive i det netværk, hvor man kommer fra. Hvorfor er det så svært med det der med sproget? Altså, vi ved jo, at de lever i meget lukkede miljøer. Er det fordi, det er rart og trygt, eller er det fordi, at vi som dansk samfund ikke er særlig gæstfri? Jeg tror, det har to ting. Det ene, det er det, du siger, at man lever i et tæt netværk med hinanden. Man lever også nogle ganske bestemte steder, i Ishøj også her. Det andet er så også, tror jeg, en kulturel identitet. En følelse af, at hvis man har sit sprog, man bruger sit sprog, at så føler man sig hjemme på hjemmebane med at bruge sproget. Men der mener jeg, at man skal tænke lidt længere og sige, at man kan da sagtens beholde sit eget sprog. Man kan sagtens tale sit eget sprog derhjemme, samtidig med, at man sørger for, at ens børn og en selv får lært et godt dansk. Fordi det er simpelthen den sikreste vej til integration. Samtidig vil det så igen forstærke muligheden for at komme ind på det danske arbejdsmarked. Fordi det her, jeg mener, et af de store problemer i det danske samfund i øjeblikket, det er, at der er en stor gruppe indvandrere og flygtninge, som lever uden for det danske arbejdsmarked, ligger uden for det danske samfund. Og der er en af grundene, det er, at det danske sprog ikke er så godt, som det burde være. I Californien har vi jo for ikke så forfærdelig lang tid siden hørt, at der har man jo indvandringen fra Mexico og de spansktalende lande, og har en erfaring med omkring modersmålsundervisning, hvor man siger, jamen, lad os fjerne modersmålsundervisningen, og så må vi lægge mere vægt på og lægge flere ressourcer ind i at få dem lært at kommunikere i det sprog i det område og den geografi, de gerne vil være i. Ja, der har jo i Danmark igennem de sidste 15-20 år været en nærmest religiøs debat om modersmålsundervisning. Og igennem mange, mange år, der var det jo sprogforskernes vigtigste argument, det var, at man skulle lære sit eget modersmål, før man kunne lære dansk. Det mener jeg, at størstedelen af de sprogforskere, der er seriøse, er gået bort fra nu. De siger, nej, men det er vigtigt for den kulturelle identitet, at man kan sit eget sprog. Og der mener jeg, at jeg hele tiden været den opfattelse, der er gentagne gange sagt, at jeg synes, at man skulle forstærke indsatsen på dansk og med hensyn til modersmålsundervisning, hvis folk vil bevare deres eget sprog.
ja, så bør det ikke være en kommunal opgave, eller man kan i hvert fald lægge det op til de enkelte kommunalbestyrelser selv at beslutte, om man vil tilbyde det. Det, der er i øjeblikket, det er jo altså, at kommunerne er forpligtet til at give de her tilbud. Og der har vi altså lidt, at den udlændingedebatten, den lidt mærkværdige udlændingedebat inde, at når man siger, at man vil, at man diskuterer, at man skal afskaffe modersmålsundervisningen. Det her er ikke spørgsmål om at afskaffe modersmålsundervisningen. Der er ingen, der vil forbyde folk at lære deres modersmål, men det er kun et spørgsmål om, det skal være en pligt for kommunen at gøre det. Og der mener jeg, at kommunerne skal stå frit og kunne tilbyde det, de har lyst til. Mm. Kan du ikke godt forstå, at det kan være vanskeligt, især når indvandrerne lever i de lidt lukkede miljøer, der er ikke meget kontakt med danskerne. Men vi ser dem i gadebilledet, vi oplever meget ofte oplever vi indvandrerne i forbindelse med mediebegivenheder og lidt tumler og noget ballade på den ene side, så, og det vil sige, at der kommer en reaktion så få som muligt ind i landet. Samtidig med, at vi for 14 dage siden kunne opleve, at den engelske regering går ud og siger, vi vil meget gerne have nogle flere indvandrere ind, det her det går ret godt. Kan du ikke godt forstå, at det kan give anledning til noget forvirring? Jo, men det, som jo sker i den danske debat, og det, der bringer forvirring, det er, at vi snakker om mange, mange forskellige ting, når vi snakker om indvandring. Og det, der sker i England, det er jo, at man gerne vil have bestemte grupper, med folk med bestemte uddannelser ind på arbejdsmarkedet i England. Det samme har man jo talt om i Danmark. Det, der jo er sket i Danmark igennem mange år, det er, at man jo ikke har haft en målrettet politik på udlændingeområdet. Her har man haft nogle regler omkring familiesammenføring, man har haft nogle regler omkring flygtninge, men man har aldrig nogensinde spekuleret eller planlagt til bunds, hvad man skal gøre for at få disse mennesker i gang i det danske samfund. Det har været alt for meget juristeri og alt for lidt menneskelighed i den måde, man vil gribe tingene an på, når de mennesker nu er her i landet. Hvis vi skal kigge lidt i rapporten, det slutter næsten altid med, sådan, hvordan ser det ud her i fremtiden? Og det har du faktisk også noget med. Hvordan kommer det til at se ud, hvis vi ikke gør noget? Ja, hvis vi ikke gør noget, og hvis ikke at den tyrkiske kurdiske befolkning og de andre indvandrergrupper selv ligesom, sætter noget til eftertanke, ja, så vil den her udvikling, som er skitseret i den rapport, så vil den fortsætte igennem mange år. Og det vil betyde, at vi vil få forstærket ghettodannelsen. Vi vil få forstærket, at der kommer flere og flere indvandrere og flygtninge i bestemte områder. Vi vil få forstærket problemerne i skolerne, hvis ikke at de mennesker, der kommer hertil, og de børn, der skal i skolerne, de kan det danske sprog. Og vi vil forstærke problemerne omkring arbejdsmarkedet, hvor en større og større gruppe for de etniske minoriteter vil blive holdt udenfor. Og det vil sige, at vi vil stå med en stor, stor gruppe mennesker, som kan være mellem 1.500 og 200.000 om 5-6-7 år, som er uden for det danske samfund, som lever for sig selv, og som er uden for det danske arbejdsmarked. Og enhver kan jo se, hvad det kan føre til. Vi har ganske få, eller vi har nogle tendenser i øjeblikket til at se, hvad det betyder i nogle ganske bestemte områder, hvor der er vold og uro og kriminalitet. Og det er det, vi skal have bremset, og det er derfor, vi skal sætte ind og få lavet en lang række af de der undersøgelser. Jeg tror, vi i den her udsendelse har fået klart indtryk af, at det er et stort område, det er et følsomt område, og det er fyldt med fordomme, og der ligger mange ting i det. Vi har fået løftet lidt af sløret for det. Tak fordi du kom. Og vi siger tak for nu og på gensyn.